Hallo, Isikudukudin, og velkommen til. Mit navn er Tony Scott, og i dag der skal vi simpelthen endnu en gang spille sådan noget Restaurant Tycoon her i Roblox. Eller Restaurant Tycoon 2. Undskyld. Og I var super glade for allerførste afsnit. Og derfor så tænker jeg, at vi skal prøve at tage endnu et. Så hvis I ligesom kan lide den her episode lige så godt som den første, så husk og ligesom at skrive det til mig ned til sådan i kommentarfeltet. Det vil jeg bare kæmpe stor pris på. Men det er sådan, jeg har lidt læst sådan kommentarfeltet igennem fra sidste afsnit. Det er sådan noget, det plejer at gøre også. Og der er en af jer derude, der ligesom har sagt til mig, at jeg skal stoppe med at sige blip blip. Men det kommer jeg ikke til. Jeg kommer til at sige blup blup så mange gange. I aner ikke, hvor mange gange jeg kommer til at sige blup blup i det der episode her. Okay, når det så er sagt, ikke også, god lukke det der, så har jeg glædet mig rigtig meget til i dag. Fordi det her Restaurant Tycoon 2, ikke også, det er simpelthen, det er ekstremt sjovt. Jeg synes, det er ekstremt underholdende. Oi, hallo, hej som er dig, mester. Oi, så vi kan lige så godt gå ind i vores meksikanske mode, kan man kalde det. Oi, hvad skulle det være? Okay, så et bord til to, så gerne. Det må være herhenne. Okay. Så mens det så er, ikke også, så tænker jeg, vi skal ud i dag lidt senere i episoden og købe nye møbler. Fordi lige nu, så skal vi se, om vi kan købe en ny chef. Det kan vi faktisk. Vi har faktisk råd til at købe en ny chef, så ved du hvad? Det gør vi. Blup, blup. Sådan der. Okay, så din chef, han er en trainee, og han holder ligesom øje med, hvad master, eller chefen, det er så ikke masterchefen nu, vel? Men hvad ham der chefen der, han gør? Ved du hvad, det er fint nu. Okay, hvis lige husker at tage ordren. En chilligan garne, en steak burrito, og en burrito. Okay, det må være herhen, er det ikke det? En burrito, en chilligan garne, det var det. Sådan der. Okay, så derhen, en nachos garne. Okay, så vi har en enkelt burrito her. Og jeg tænker, målet for dagens episode, det er til at starte med, så skal vi have ham af traineen trænet op, ikke også? Og ved ikke rigtigt, bliver du trænet op, når ham der, han laver mad? Det kan jeg ikke rigtig se, om han gør. Gør du det? Hallo, du skal lade være med at smide ud over det hele, mand. Jeg er lidt i tvivl. Jeg er en lille smule i tvivl. Så det vi kunne gøre, det var selv at tage imod ordre os, og så ligesom lave det. Nachos, jeg så gerne. Det må være nachos her, til tænker jeg. Sådan der, bum bum. Så lad os ved hvad, vi tager to ordre. Så prøv at se her, er du klar, mester? Du er klar. Okay, så du gør det lynende hurtigt her. Og så går du herhen, drejer lidt på maden, ikke også? Det skal stejes, det skal sådan være ordentligt gennemstegt. Okay, og så ryster du meget sådan, vanvittigt ryster du. Og så skal der noget sådan chili sauce på. Og så næste, du skal lære at lave, det er grillet korn, kan man kalde det. Jeg plejer bare at kalde det sådan majskolber, men ja, okay, grilled corn, det kan man vel også sige. Og derefter, så skal det ind i ovnen. Lige nu, så skal det i bare ovnen i sådan omkring 10 sekunder, ikke også? Og så derefter, så tager du ud igen, og så ryster du lige sådan, fordi der skal alle mulige krydderier på, og bum bum, så har du lavet grilled corn. Og ved du hvad? Vi serverer dem lige herhen, og en nachos til dig. Så jeg mangler lige at lave endnu en ret for, at ham der, han ligesom er optrænet. Så det tænker jeg, jeg vil gøre her bagefter. I'm burrito, to gange burrito, så gerne. Så lad os se her, så er du klar, mester? Det her, det er din sidste. Okay, så hvis vi lige hugger den her 100 plæk igennem, ikke også? Sådan der, bum bum burrito. Og nu er du level 1 chef. Nu har du bare med at gå derind, ikke også, mester? Så lad os se der, bum bum bum. Dishes, ja så gerne, collect the dishes. 20 moneter, ja tak mand. Ja tak, og collect dishes. Okay, så de her, de er færdige med forretten. Hvad vil I gerne have? Vi har en burrito, en chilicon gerne. Okay, en chilicon gerne, en burrito, så gerne. Det kommer lige om 2 sekunder, bum bum. Han er så klar, prøv lige at se. Han er allerede, de bliver så hurtigt voksne. De bliver så hurtigt store, mand. Så det vi kunne gøre nu, det var at kigge på en waiter. Fordi waiter, waiters, de går ligesom, de tager ordre og sørger for, ja, alt muligt. De sørger for at tage imod ordrene, og jeg tror også, de tager imod de her bestillinger. Jeg er ikke sikker. Det kommer an på, hvad spillet det sådan lader, hvordan det lader, ikke også? Men jeg tror, de her tjenere, de ligesom afleverer maden bagefter os. Det burde de lidt gøre. Okay, så hvad kostede den første waiter? Den kostede, det var ikke der. Man kan expand. Man kan expand. Ej, hvor nice. Okay, så hvis vi siger her, view. Det her, det er alle de der dishes, vi har unlocket PT. Det var ikke rigtig det, jeg skulle kigge på, men vi kan lidt sådan kigge på, sådan, hvor mange moneters vi tjener for retten. Ej, hvor nice. Men det vi skulle have kigget på, ikke også, det var, hvad kostede at lave en waiter? Det kostede 200 at lave en waiter.
Så jeg tænker lige, at jeg skraber 200 moneter sammen. Og I vil gerne have et bord, så gerne bord til tre. Yes, det må være lige her. Værsgo, sæt jer ned. Dig der, du sætter dig der. Dig der, du sætter der. Dig. Ja, du sætter lige der. Perfekt. Perfekt, Ben. Prøv lige at overveje. Sådan. Hvor unikke deres outfit er. Ham der, han har kaninøer på. Jeg bare lige påpeger, at jeg aldrig nogensinde har set en person med kaninøer sidde inde på en restaurant og spise mad sammen med to andre. Det siger bare, det er noget af et syn. Oj, halløjse med jer, mand. Skal I sidde her? Det tror jeg nok, I skal. Det var så let, mand. Er der noget mad klar? Der er ikke noget mad klar endnu. Der var en bug lige før, hvor det var, at de ikke tog imod den der ordre der. Jeg ved ikke lige, hvorfor. Men det skete åbenbart. Der var en chili con carne og nachos så gerne. Det er happy hour. Skynd dig at servere for kunderne for ligesom at få en bonus i enden af dagen. Eller ved slutningen af dagen. Det er vi så klar på. Oj, der ligger korn her. Ja, hvem skulle have korn? Der var to gange korn. En korn til dig. Hvad skud, nyd maden. Oj, I har dishes herovre. Ja, så gerne. Så jeg håber lidt, at det går stærkt nu her. Fordi det ser lidt sådan ud, ikke også? Så imponetto det dig, en dacco det dig. Og så collect dishes. Blub. Sådan. Og så har vi sådan et... ja, cash, man. Sådan. Ja, tak. Jeg håber lidt, at vi ligesom får cash nok i slutningen. Til at vi ligesom får nok moneters til ligesom at købe sådan en waiter der. Fordi jeg kan godt se, hvordan den ligesom fungerer. Så gør det. Sådan der. Bum, bum. Og du vil gerne have en, og du vil gerne have en. Et bord til fire. Ja, tak. Det er lige her. Ingen problemer. Der er sådan meget komfortable sofaer, som I kan sidde i, og alt det der. En, og bum bum. Nej, vi mangler lige 5 cash, man. Ej, det var løgn. Okay, så vi mangler 5 cash, for vi ligesom kan få lov til. Ej, hvor er det ærgerligt. Okay, så hvis vi lige tager de her 3 bestillinger. Det må være en korn til dig, en burrito til dig, en taco til dig, et bord til fire, så gerne her. Oj, herlig. Bum bum, sådan der. Så lad os få købt en waiter. Hyr en waiter. Sådan der. Halløjse med dig, mand. Okay, han ligner lidt en kok, men det er lidt meget, så det er lidt meget. Han tager bestillingerne. Fantastisk. Så må vi lige se, tager han også imod gæsterne her? Ja, han gør så. Oj, så er der bare én ting mere, jeg gerne vil have svar på. Tager han sådan, eller to ting. Tager han dishes væk? Det gør han. Han tager sikkert også moneters, gør han, ikke? Hvis han også tager moneters, så er han jo mega god. Prøv lige at se. En ordre. Okay, så han er ikke verdens hurtigste i hvert fald. Han er ikke verdens hurtigste, men det er vi nok. Hvis nu, vi nu bare tager ordre, når han ligesom transporterer maden frem og tilbage, så er vi sådan en win-win. Men det er sådan set... det er sådan set, jeg har glemt. Det er at åbne vores kister. Men det er sådan set, vi gerne vil have været, det var herinde i IKEA, eller IKEA, for at se, om vi kunne købe nogle nye møbler. Nu har vi ikke rigtig råd til, fordi vi kun har 10 moneters. Men snart får vi råd til. Og indtil da kunne vi eventuelt lige sådan åbne vores crate her. Så lad os se. Første crate. Chicken burrito. Så vi har fået en chicken burrito. Og en ticket. Nice. Og hvad får vi den anden? Der får vi en quesadillas. Jeg tror, det er en slags, hvad skal man sige, sandwich. Hvis der er nogen af jer derude, der ved, hvad en quesadillas er, ikke også? Så må I meget gerne skrive det til mig ned i kommentarfeltet. Fordi det ligner bare lidt en sandwich, ikke også? Jeg har ingen anelse. Og en gang ticket. Ja tak, tror jeg vist nok lige. Og man kan stadig købe ting sådan herinde. Det er bare en ting, det er vel okay. Og 20 cash. Ja tak. Så lad os se her. Der er en stik på det. Den tager vi lige herover. Bum bum. Men tager vi lige dem der til bordet. Det lyder godt. Og vi har i teorien 3 af de her dining tables. Og dem kunne vi i teorien bruge, kunne vi ikke? Så hvis vi nu sætter en dining table her. Ja. Her, monstro. Eller hvad? Ja, helt opad. Og så ved jeg ikke, det måske en her, måske en der. Jeg ved det ikke 100% nu. Vi sætter i hvert fald en lige der umiddelbart. Jeg ved det ikke. Der. Vi sætter en der. Nej. Rejs op, Torten, mand. Så vi har i teorien 2 gange fridges her. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi kan bruge de her fridges til, om de sådan var dekorationer eller hvad der er, ikke også? Men så lad os se, order station, kitchen, comfy share. Vi har kun en af de her sådan, hvad skal man sige, sofaer. Så vi skal over og købe 1, 2, 3, 4, 5 mere. Men det kræver nok, at vi har 50 moneters. Har vi nu? Ja, der er lige moneters der. Ja, tak. Så vi kan teorien smut over for at tjekke, om vi kan købe 5 sofaer. 1, 2, 3, 4, 5. Det tror jeg nok, vi kunne, men. Og så så jeg, der var sådan en teleporter lige her, ligesom et originale. Blup, blup. Sådan der. Så lad os se på det. Byggemenu der. Long confiture.
Jeg ved ikke rigtigt, skal vi have dem? Ved hvad, tager dem der. Og en der. Mm-hmm. Og en der. Jeg håber lidt, de kommer udenom her. For ellers har vi et problem. Oj, en ting vi kunne gøre. En ting vi kunne gøre. Lad mig lige se her. Sådan der. Move. Mm-hmm. Jeg klapper det. Move. Mm-hmm. Move. Mm-hmm. Nej, det var ikke sådan. Sådan der. Prøv lige at se. Så fylder den ikke, og så... Det kan godt være, at det er måske lidt svært og sådan. Nej, vent. De der mad nogen, de bliver slicet den der vej. Så det passer jo perfekt. De bliver slicet den der vej. Nice. Så har vi det på det rene. Så et bord til fire. Jeg så gerne. Det må være lige her. Lige to sekunder, så skal være der. Sådan der. Et bord til fire. Og cash der. Så personen tager ikke med cash, så vidt jeg kan se. Men det er også okay. Oh boy, jeg håber så meget, at vores restaurant der ligesom bliver fuld hus lige om snart, men vi har stadig plads til 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gæster mere. Hvorfor har du placeret to gæster på et firemandsbord? Hva, herr waiter? Det må jeg nok sige, det er måske lidt tjusket. Og prøv at se, nu har vi kun det bord til fire mennesker, mand. Ja, det vil jeg bare lige påpege. Før der havde vi sådan to bord til fire mennesker, nu er det bare 0 jo. De der ratings der, de virker stadigvæk ikke. Men en ting, jeg lige har opdaget, det er, at vi skal selvfølgelig have nogle af de nye retter på menuen. Jeg ved ikke rigtigt, om de er på menuen i forvejen, så lad os lige tage og kigge på det. Og i bord til to, ja, så gerne, det er lige der. Så lad os se på det. Menukort. Mhm. Dishes. Mhm. Så kan vi ligesom lave ting her. Men jeg tænker, hvis vi nu går herind, og så tjekker en lille smule på, hvad vi ellers kunne lave. Vi kunne starte med at lave noget spansk, måske måske noget italiensk. Jeg ved ikke rigtigt, hvad vil passe godt til mexicansk. Mexicansk og italiensk, ved du ikke det? Mexicansk og italiensk? Eller mexicansk og spansk? Skal vi prøve noget spansk? Skal vi prøve at lave noget spansk, ved du hvad? Vi prøver noget spansk mad, gør vi ikke? Eller hvad? Jeg er lidt i tvivl, man. Ved du hvad? Vi laver noget spansk. Sådan der. Vil du gerne lave noget spansk mad? Det kan jeg love dig for, jeg vil, mand. Sådan. Så nu har vi åbnet op for at lave spansk mad også. Så lad os tage kig på det. Der kan vi lave 3 dishes lige pt. Tapas. Mhm. Paella. Det ved jeg hvad, ikke også? Og så en... de der, de gode, de der churros. Det er ikke churros. Det er churros. Det er det, man kalder på dansk. Er det ikke sådan churros? De er så ekstremt gode. Det er sådan nogle, man kan få med sådan chokoladeovertræk eller med is til alt muligt. De er så lækre, man. Så modsat vores ligesom, hvad skal man kalde det, mexicanske retter her, så er der sådan, der er startermenuer her, og så er der sådan nogle main dishes. Men herover i spansk, så er der faktisk flere startermenuer. Ikke særlig mange main dishes, men der er en dessert. Og det er det vigtige. Nu har vi nemlig en dessert på menuen. Vi tager lige bestillingen her, tager lige det der, og vi sørger for lige at rydde op, lige at hjælpe den der waiter en lille bitte smule, for han kan ikke lige følge med nu her. Sådan der, aha, et bord til to, så gerne, og så lige herovre, bum bum, men prøv lige at se, nice nok, men fire bestillinger, det tager jeg i, sådan der. Og du der churros, eller churros, ved hvad, det der, det er verdens bedste valg. Jeg vil ønske, jeg også lige kunne få en bid med, men jeg er på arbejde, jeg siger det bare. Et bord til fire, jeg så gerne, det er Finn Holger, der er der, men prøv lige at se. Det er så meget Finn Holger, mand. Det var godt. Dag nummer 5, bonus 50 cash og bronze lunchbox. Ved du hvad, skal vi ikke åbne den der lunchbox til at starte med, fordi vi får jo nye retter ud af det, ikke også? Så en bronze, er der noget godt? Kokkyrettes, det ved jeg ikke også, det ligner lidt kartofler eller æbler, noget af den stil. Det var spansk, by the way, det var en spansk ret, så man ned afsted. Så lad os lige se her, så vi har fået vores første spanske ret, som ikke er en standard. Så den her kokkyrettes, fino. Og så er der paella, fordi det aner ikke, hvad det er, vel? Men de der churros, ikke også? De er så lækre. De er så lækre. Hvis der er nogen af jer derude, der har prøvet dem før, ikke også? Skriv det til mig nede i kommentarfeltet. Jeg tror for meste, at man ligesom får dem i Tivoli, eller i forlystelsesparker, eller... noget af den stil der, tror jeg, man får dem. Ja, noget af den stil i hvert fald. Nu hvor vores restaurant er dejligt blomstrende, så skal der selvfølgelig også nogle dejlige ting på væggene. Eller i hvert fald dekorationer, ikke også? Så jeg ved ikke rigtigt, der er dekorationer hernede. Jeg ved ikke, er der noget ovenpå? I det gamle, så var der jo noget ovenpå. Vi må lige se på det. Der er faktisk en lille smule. Velkommen til min restaurant. Så her er der forskellige skilte. Og her er der nogle planter. Hvad er det der? Det er sushi-ruller. Det tror jeg ikke rigtigt, vi har brug for. Så der er ikke det sådan største udvalg her deroppe. Så jeg tænker, vi hopper da bare ned igen. Gør vi ikke? Vi hopper 100 p bare ned igen.
Så lad os da ikke kigge på det. Vægmalerier, vægting. Vi er jo lidt sådan en mexikansk, spansk inspireret restaurant. Og den der, det siger der 100% italiensk. Vent, det er italiensk. Fordi det er pizza. Jeg ved ikke rigtigt. Er der andre ting? Og hvad er det hernede? Det er papirarbejde. Okay, så hvis nu tager herop, og så eventuelt tager... og dem der. De der, de ser sådan meget afslappende ud. Dem kunne vi eventuelt tage. Ellers så kunne vi tage det der kæmpe ur. Og det der, det er et fedt ur. Hvis det er et ur, vil jeg mærke. Hvad koster det? Det koster 10 circle pattern. Ved du hvad? Det køber det. Bum bum. Og så kunne vi eventuelt også købe... en fisk. Ja, hvorfor ikke? Og så eventuelt også nogle af dem her wall nu. 1, 2, 3, 7, 9, 10. Okay, så dem har vi købt de her nu, så skal vi bare tilbage og ligesom hænge tingene op. Og inden vi lige går ind og bygger, så lad os lige tage imod de der bestillinger, så ham der, han er ikke den hurtigste i hele verden, men det er okay. Han er stadig i optræning. Har vi ligesom taget bestillinger? Vi har umiddelbart taget alle bestillinger og dishes. Nice. Okay, så lad os se på det. Hvis nu bygger her, kan vi dreje? Vi kan dreje. Okay. Så hvor skal vi have den der... kan man have fisken her? Vi kan have fisken deroppe, men jeg tænker i stedet for circle pattern her, fordi så ligner lidt et ur, ikke også? Og så måske en fisk her bagved. Ja, 100 pik her bagved. Jeg håber ikke, det er mig, der har købt 5 af de her pizza-ure her. Fordi det er bare nok sige, det er lidt overdrevet. Men nu siger jeg, at vi gerne vil have sådan 1, 2, 3, og så have den herhen og sammen med herhen. 1, 2, 3, sådan, bum bum. Og så ved jeg ikke rigtigt, placerer vi den bare midt på? Det gør vi. Vi placerer den midt på, og så en her. Samme højde, det er det. Og så tænker jeg måske sådan... jeg ved ikke rigtigt, hvor skal vi ellers have det? Jeg tænker, 4 lamper i en restaurant. Det er vel okay, når vi også har ovenlamper. Jeg ved ikke rigtigt, kan man få ovenlamper? Altså, kan vi slette dem der, hvis der er? Det kan vi faktisk. Vi kan faktisk rykke dem der, hvis vi vil. Spændende, men det har vi ikke tænkt os at gøre lige nu i hvert fald. Øj, monitors. Altså, Holger, nyder du din sådan tjeldekundgarn? Det ser lidt sådan ud, gør det ikke? Han har det største smil på nogensinde. Jeg forstår virkelig ikke, at vi har mødt Holger, sådan fin Holger i det her spil her. Hvad skal der ske? Øj, der er nogle ordre herover. Ja, så gerne 2 gange mere ordre. Det var lidt tag stitches. Der er monitors. Ja, tak. Hvad koster det for at købe en waiter til? Det er bare ikke her, jeg skulle trykke. Det var der. Øj, det koster 500 at få en tjener til. Men jeg tænker lidt, er det tjener vi mangler, eller er det en kok vi mangler? Fordi jeg ved det ikke 100%. Jeg ved det ikke 100% endnu. Jeg synes lidt, at kokkene, de er så lidt foran, men så alligevel ikke, fordi nogle gange så er det tomt herop. Så det varierer en lille smule, synes jeg. At hvor det bliver så gerne, det må være herhenne. Og jeg tænker lidt, at det her, det bliver vores sidste dag i restauranten. Jeg tror, det er dag 5 eller sådan noget, ja. Cirka dag 5, jeg er ikke 100% sikker, vel? Men kan vi... nej, kan vi ikke ændre det udenfor, eller? Kan vi... Vi kan rykke det skilt der. Cancel, øj. Så jeg ved ikke rigtigt... nej, hvor blev... hvor skilt er vi ikke? Hvor... hallo, skilt? Okay, så vi har mistet vores restaurantskilt. Hvad skal der ske for det? Okay, så vi har mistet vores restaurantskilt. Det er der ikke så meget at gøre ved, vel? Men jeg tænker, at det her det er sidste dagen. Kan man gøre, så der ikke kommer flere gæster? 2, 3. Lad os se her. Open, close. Så hvis vi lukker den nu her, så lukker den ikke restauranten. Den sørger bare for, at der ikke kommer flere gæster. Restauranten er sat som lukket. Det vil sige, der kommer ikke flere gæster nu. Det her, det er de sidste gæster for i dag. Og det tænker jeg, det er også okay. Jeg tænker, det er en god timing ligesom at slutte det af på. Det er happy hour. Perfekt jo, fordi vi er jo næsten færdige for i dag. Vi har stadig fuld hus og nogenlunde, ikke også? Men de sidste gæster, de er ved at få deres ordre nu. Det kan godt være, at nogle af dem ligesom skal have flere, ikke også? Men det er fint nok. Det er fint nok, så serverer vi på dem sidste, og så kalder det det, eller hvad man skal sige. Impala, hvor er der en, der skal? Det er herovre, John. Impala til dig, værsgo. Jo hurtigere man ligesom får færdiggjort et bord, jo hurtigere begynder de at spise. Oj, I skal en hovedret der, det kan jeg da godt love jer for. En quesadillas, det var ikke dig. En chili con carne, og så var det en af de her jutters. Og sådan her, og så en churros til. Sådan, bum bum, den skal vi herover med dem. Sådan, churros dyppet i chokoladesauce. Oj, det ser lækkert ud. Oj, undskyld, det ser mega lækkert ud, det der, man. Oj, ja tak, tak cashier, og tak cashier, ja tak. Oj, der er også noget herovre, så gerne, sådan der, bum bum. Oj, så mangler vi 1, 2, 3, 4 borde. Jeg ved ikke, om de der, de skal mere. De der, de skal ikke have mere, tror jeg, end det, de sådan har i forvejen, tror jeg.
Ja, dag 6 completed, 60 i bonuscash plus en lunchbox, og så kom vi i level 8 og nu en starship. Jeg ved ikke, om vi var en starship før, det mener jeg lidt, vi var. Men i hvert fald level 8 starship. Juris, ved hvad? Du kan lige begynde at spise, så bliver dit bord færdig snart. Og 40 moneters, men ja tak. Collect dishes. Jeg håber lidt, de der de er færdige nu. Ikke for at være sådan uhøflig, vel? Men jeg vil bare gerne hjem og sove snart. Oj, Ja. Du vil gerne have dessert, ved jeg bedst, og det får du. Ingen problemer. Vi giver, hvad folket vil have. Lad os sige det sådan. Du kan faktisk få den her juris til at starte. Skal vi ikke gøre det? Eller vent, de her de er ikke færdige nu. Sådan der. Lav juicen, mand. Kom da, hurtigere. Åh, de er frityrestegs. Ej, hvor lækkert, mand. Nu har jeg lyst til juice. Nu har jeg lyst til de der juice der. Ej, hvor ærgerligt. Du skal også lige have en sådan dessert, så gerne. Så vi mangler stadigvæk 1-2 borer. Okay, så 2 borer endnu, og de der, de er umiddelbart færdige, fordi det der, de er dessert. Og en juice, så gerne. Så lad os se. Her, vær så god. Så lad os håbe, er I færdige? De er jo færdige. 50 moneters, mand. What? Hvor spiser de meget? Oj, er du færdig snart? Vi står under ham i nakken. Er du færdig? Han er ikke færdig nu. Så vi skal hellere lade ham sådan spise i fred. Sidste bord for i aften. Jeg håber, I har nyt opholdet og kommer igen en anden gang. Blum, blum, sådan der, mand. Nice. Men ved I hvad, gutter og gutinder, jeg tænker lidt, jeg vil slutte dagens episode her. Så hvis I kunne dele lige sådan, lige dagens episode af det her Restaurant Tycoon 2 og gerne se mere af det, så må I meget gerne smide videoen et like. Udover det, så husk at smide en sød eller konstruktiv kommentar dernede i kommentarfeltet. Det vil jeg i hvert fald se kæmpe stor pris på. Og så som sidste, så husk at abonnere på kanalen for fremtidig indhold. Og så vil jeg sige, mit navn er Tonskold. Det har været stor fornøjelse. Bye!